er lige vågen fra middagslur, og nu vil vi lige køre en tur ned og handle. Køber aftensmad og middagsmad og sådan noget til i morgen op. Men det vil vi lige få gjort nu. Jeg faldt i søvn til middagslur, så jeg har også sovet 2,5 timer. Vi er ude at handle, Freja. Ja. Ja, det skal vi. Åh, hvor meget snotter. Måske lige det, der snotter af, det skal vi have i. Så har vi fået handlet ind, og nu skal vi hjem over. Så alle sammen, nu skal Freja snart i seng. Nej. Jo, du skal. Klokken er mange. Men så skal jeg sidde og redigere lidt på den serie, der jeg har lavet. Filmet her i her sidste uge, den skal jeg så redigere lidt på og sådan noget, lige se I komme lidt i gang med den. Jeg redigerer en video for Benjamin også, og skal redigere vloggen, så ja. Men jeg kigger på det der, nu skal hende her, hun skal i hvert fald lige prøve færdig, og så skal vi i seng. Hvad så? Jeg sidder bare lige og tør tisse op. For hun har lige tisset i potten, og så rejser sig op, så rører den lige på rundt, så ja, der er tisset over helt gulvet. Så det er jeg i gang med at tørre op, og så skal vi redigere den. Nå, hvad hedder det? Jeg sidder egentlig og redigerer. Jeg lige står lige op lige nu, så vi kan se sjovt nok. Jeg lige sidder og redigerer nogle videoer og sådan noget. Det tror jeg også, jeg sagde. Det tror jeg, har sagt. Nå, men jeg har redigeret i hvert fald også. Jeg er næsten færdig med sådan nogle første råklip, kalder man det, af første afsnit. Eller det bliver ikke første afsnit, det ved jeg ikke endnu, men det første, som jeg har klippet på i hvert fald. Og det vil jeg prøve at se, om jeg kan få færdig i morgen, så jeg kan sende det, så de kan se det og sådan noget. Hvad hedder det? Dem jeg laver det sammen med, de kan se det. Jeg har rigtig meget selv sådan frihed til alt, fordi der er en sag på mine kanaler, og jeg styrer det selv. Så jeg glæder mig virkelig meget til, at I skal se det, og jeg kan vise noget mere af det. Men det skal I selvfølgelig nok høre nærmere om. Jeg beslutter vloggen her for i dag, og så håber jeg noget at se med, og så ses vi i morgen, hvor jeg skal ud og filme noget til noget dummy, noget jeg har lovet. Jeg skal spille lydmand. Så faktisk egentlig bare spille mig selv, stort set. Tror jeg. Doven, fed og lydmand, det er mig. Så vi ses i morgen, hvor vi skal til Roskilde og filme. Skal vi rimelig tidligt, for vi skal være der sådan rimelig tidligt. Så ja, okay, godt. Vi ses i morgen. Hej hej.